Hej alle sammen. I Travis Scott videoen var jeg Travis Scott. Ja, det er fordi jeg elsker ham. Okay, du kan godt gå ind nu. Hej, jeg var The American Nightmare Cody Rhodes. Og ja, det var bare det jeg skulle sige. Og denne film har taget os noget tid, kan vi allerede sige. Sådan, jeg skulle også have den her lidt mere stramt op, så den ikke faldt af, da vi sådan derovre lavede Crossroads. Ja, det der. Og vi trænede også hele 3 videoer, det tog lang tid at få til det hele. Vi havde også kameramand på og alt muligt. Og jeg synes, det var et masterpiece. Hvad siger du, Vincent? Det var selvfølgelig et masterpiece, altså. Masterpiece. Ja. Men ellers så var det godt. Altså, nu fik Travis Scott ikke lige sin theme song, altså, fordi jeg plejer at sætte min theme song på den her. Den ting, jeg laver videoer med, og jeg kan ikke spille fin og YouTube-video. Og det er i hvert fald genstået der i WrestleMania 2025, der Cody Rhodes mod John Cena. Grunden til, at du ikke så John Cena, var fordi at you can't see me. Og ellers så var det rimelig lidt svært at lave. Vi ses til den næste video, som de siger fin.